Præsenteret her på Mascot Park, Silkeborg Stadion. Henrik Tømmer Pedersen, ikke helt overraskende, ja, eller hvad, Poul? Nej, overhovedet ikke. Han har leveret et rigtig, rigtig godt stykke arbejde, og samtidig med altså været god i det presspil, været god til at stresse, og samtidig med jo været med i nogle afgørende situationer, så absolut det rigtige valg. Der er flere gode præstationer på Silkeborg, må vi sige. Det er Bæk, Silkeborg, ja, eller undskyld, Bæk, Risgaard. Risgaard, præcis. Imponerende god afslutning af Silkeborg. Udmærket OB-kombination her. Lasse Nielsen får lov til at sejle igennem indlægget. Ikke helt skarpt nok af Dalsgaard. Tømmer Pedersen gør det igen umuligt for OB-forsvaret i første omgang i hvert fald. Det skal de så ikke lige lave. Det der med, når han har været i de der nærkammer, så spille 40 meter dyb bold på ham. Det skal de så ikke lige gøre, men... Nej, ikke klokken næsten 85. Nej. Det skal man jo ikke gøre med nogen. Ja, præcis. På det her underlag, så har spillet og slidt og slæbt de 85, men så mangler der altså lige lidt. Ja, lige ved at være godt tænkt igen af Henrik Tømmer her. Så jeg lige at dæmpe den hætten kort til Risgaard. Spøjs situation her. Det er lige for, ikke selv kan løbe ud. Helenius nede og griber med bolden. Og nu sidder vi langt væk, men det ser ud som om, den næsten ikke var noget herude. Prøv at se her. Jeg tror lige at se, om den egentlig ligger på linjen. Nej, det får vi så ikke helt. Nej, det må være okay i linjedommeren, kan jeg jo se. Udskiftning af Christian Holst. Den skal Nikolaj Ritter. Den unge mand ind til sit 8. Superliga-opgør, både i tilværelsen generelt og i sæsonen. Udmærket ting også af Christian Holst, især i begyndelsen af første og i begyndelsen af anden halvleg. Jesper Bæk hætter væk. Opsamling af Byrds, der finder Kajke. Nyt indlæg. Mogens Park bliver der fløjte for. Mens Dalsgaard lige danser af-af-dansen. OB's målscore til 1-1. Og det er ved at være sidste udkald, Poul, hvis gæsterne skal have noget med hjem fra det her. Nej, det kan de ikke nu mere. Det pres kom ikke. Det gjorde for ondt at indkassere 3-1. Så de to scoringer så tæt på hinanden, selvom de så kommer op på 4-2, så er det slidt for hårdt. Også løbet for meget til at prøve at modgå Silkeborgs spil til, at de kan sætte det pres, tror jeg. Nikolaj Ritter og Frank Hansen kombinerer. Udmærket udfordret af Nikolaj Ritter. Ingenting. Støjlers godt placeret. Og så ved jeg ikke, om han skal give en advarsel for film eller hvad. Jakob Kelet. Det kan godt tænke mig at se igen. Hvad kan være det sted at smide sig, hvis der ikke er tale om frispark. Afgjort kontakt, synes jeg. Ja, det er svært at se. Det ser ikke ud som om, at det er ond vilje fra Lasse Nielsen, men jeg synes, det ser ud som om, at venstrefoden hos Nikolaj Ritter rammer Lasse Nielsen, når han kommer ud af kurs. Det kan også være martetanker, så briller. Det her være dykkerbriller. Det var jo altså for Silkeborg inden opgøret her, Poul, at en sejr på 2 mål eller mere ville bringe dem forbi OB i tabellen. Flot lavet et Silkeborg-hold med en problematisk opstart på sæsonen. Vokser og vokser gennem sæsonen, og
rammer højt niveau i de sidste par måneder. Godt lavet Risgaard her, som altså fik sat en scoring ind imod sine tidligere holdkammerater. Tømmer med en scoring, et decideret oplæg og endnu et mål på samvittigheden. Silkeborg spillerne ikke enige med Kælet her. Men jeg vil sige, set over hele kampen, en overbevisende Silkeborg-indsats. Et OB-hold, der også prøver at bespille sig over det, men et Silkeborg-hold, der er rigtig, rigtig godt kørende, godt organiseret, løber godt for hinanden, ekstrem bevægelig, når de har bolden, spiller meget fleksibel. Pendemil finder Helenius. God lyd fra Lasse Heinze. 2 minutter er lagt til Silkeborg. Vi har selvfølgelig reaktioner og analyse fra Jesper Thyssen og Tina Müller i vores afrunding af kampen her, og husker som sagt, at der er blevet taget hund på VM i håndbold. Her hvor vi lige skal have. Skal vi så ikke, men altså 2 kampe her på TV2 Sport fra VM i håndbold i aften. Norge-Tyskland kl. 20.